Jakob, hvad betyder det for JP, at I nu er blevet guldpartner hos AGF? Jamen det betyder først og fremmest, altså vi er en avis, som skal være relevante for vores læsere, og vi er en avis, som udkommer i Aarhus, og hvis man gerne vil være relevant for sine læsere i Aarhus, så tror jeg, det giver sig selv, hvis man kigger lidt omkring her, at så skal man dække AGF intensivt. Det gør vi sådan set også. Men AGF's V og vel ligger altså også sådan lidt på sinde, som i den lokale del af Jyllandsposten. Så derfor så vil vi egentlig gerne bidrage på den her måde. Det er vi jo super glade for, udover selve samarbejdet. Så lige præcis det, at så stor en organisation med så store rødder i Aarhus, mange år i rødder, at de bakker op, det sender et fantastisk signal. Både til den lille murmester og den lille konsulentvirksomhed, men også til andre større virksomheder. Vi har brug for al den opbakning, vi kan få, alle de samarbejdsplatforme, vi kan få, for at skal lykkes med det her projekt. Så på den måde er det jo fantastisk, at når man har hjemstavn i Aarhus, at man finder det naturligt at bakke op. Så det er vi jo super glade for. Jeg er rigtig, rigtig, rigtig glad for, at vi er kommet i gang igen. Og jeg skal også måske skynde mig at sige, at vi kom i gang igen, før AGF begyndte at vinde i det her efterår. Så vi mener, det er et ærligt hjerte. Hvad håber du, at det her samarbejde kan føre med sig på sigt? Jeg håber ligesom alt andet stof, vi har i vores avis, at det er med til at bidrage til, at Jyllandsposten føles relevant for sine læsere. Og det er jo min interesse i det her. Det er jo, jeg er jo først og fremmest Jyllandspostens chefredaktør, og det er mit ærne. Jamen, det er 3 års samarbejde, så jeg håber, at det kan være med til, ligesom alle mulige andre, at det løfter på, og at vi hele tiden formår at få gavn af de samarbejdsmuligheder, vi har. Ikke kun med Jyllandsposten, men med de 329 andre sponsorer, der er i AGF, og det gerne skulle vækse sig.